Jeg starter som altid med at lægge et lag base coat for at beskytte mine negle. På mine ringfinger og min tommelfinger lægger jeg et lag sådan sort glimmer neglelak. På mine lange fingre, eller min lange finger, den maler jeg så sådan en grå farve, en mørkegrå. Og så bruger jeg en svamp til at komme forskellige grå nuancer på, og sort og hvid. Så nogle forskellige nuancer, så det bliver sådan gammelt og grimt og uhyggeligt. Og så skriver jeg whip med en lille pensel og sort neglelak. Min lillefinger og min pegefinger skal bare males hvid, og så lægger jeg et lille liquid palisade rundt om på min finger, rundt om neglen. Og hvis du ikke har set min review, så skal det nok stå under videoen. Og så kommer jeg bare sort, grå og hvid neglelak på min svamp, og så dupper jeg det bare tilfældigt rundt på neglen, indtil det ser rigtig tilfældigt ud. Og det gør det så her. Og så tager jeg sort på en svamp, og så dupper jeg bare sort på spidsen af neglen. Og så fjerner jeg liquid palisaden. Og så fjerner jeg bare det, der nu skal sidde rundt om med en vatpen og nylonfjerner. Og så tegner jeg et kors med en lille pensel, eller en nylonlak med en lille pensel, og det er sådan en sort en. Og så lægger jeg så et lidt hurtigt tørre topcoat. Og for at få dem til at se endnu mere gyselige ud, så lægger jeg et eller andet matte topcoat ovenpå, fordi jeg synes, det ser rigtig fedt ud, når det sådan er uhyggelige negle. Og det var så alt for den her video. Jeg håber, at den fik jer til at skide i bukserne af skræk. Du må meget gerne like, subscribe og dele, hvis du godt kunne lide den. Find mig på Facebook, Snapchat og Instagram.